mange tak for invitationen til at komme. Jeg havde jo den uhyre spændende opgave at være formand for FN's generalforsamling fra september 2015, tiltrådt lige før vi vedtog de her 17 verdensmål, og så et år frem. Det er desværre altid kun et år, man er formand der. Men det var en spændende oplevelse, og det var en usædvanlig begivenhedsrig samling i FN, jeg var formand for, for det var der, hvor vi faktisk ikke bare de her mål vedtaget i september ved topmødet, deltagelse af, jeg tror, 1,5 millioner stats- og regeringschefer fra de 193 medlemslande. Men det var også der, hvor vi så i december fik nummer 13 af målene, det om klimaet, udmøntet i en meget mere forpligtende aftale i Paris, i det, der hedder COP21. Og jeg brugte så en stor del af energien i resten af min formandstid til at prøve at få mest muligt gang i det, man på dansk kalder implementering, altså at landene kom i gang med at handle i forhold til alt det fine, de havde forpligtet sig til i de 17 verdensmål og i klimaaftalen til deltid. I dag, 1,5 år efter kl. 9.30, er den danske regering så udkommet med en handlingsplan for Danmarks indsats på den her sag. Jeg synes, det er lidt sent. Jeg synes også, det er lidt tyndt, men det skal jeg vende tilbage til. Men jeg synes, det er godt nok, at den er kommet, den her regeringshandlingsplan. Så har vi noget at bokse med og se, hvor højt vi kan sætte vores egne ambitioner til at leve op til den her meget, meget storslåede dagsorden. Nu har jeg længe nok blæret mig over mig selv deroppe på FN's talerstol, så kan vi måske bedre, hvad er det den anden vej, man skal gå her, bedre gå videre ved at have de 17 mål helt tydeligt foran os i den fortsatte møde her. Se, forud for denne her dagsorden om de 17 verdensmål, som på i virkeligheden mirakuløsvis blev accepteret af 193 lande. Der havde vi jo haft fra år 2000, hvor der var et andet topmøde med verdens ledere i FN i New York, haft de såkaldte år 1000 mål, som kort fortalt handlede om at halvere antallet af meget fattige mennesker i fattige lande. Altså alle dem, de er alt for mange, der lever for under $1 og 25 cent om dagen. Det antal skulle halveres fra 2000 til 2015. Nu gælder det jo både om år 1000-plan og om verdensmålene nu, at FN har jo ikke nogen juridisk indflydelse på, om landene så gør det. Det er især nogle normer. Vi definerer nogle politiske og moralske ambitioner, som landene tilslutter sig, men vi har jo ikke nogen kraft til at sige, nu skal I gøre det, og skal gøre det i det tempo, og skal gøre det på den måde. Det, der er interessant omkring år 1000-målene, det er, at det nåede vi i alt væsentligt. Vi halverede fra 2000 til 2015 antallet af ekstremt fattige mennesker i denne verden. Men den anden del af historien, som i virkeligheden fører direkte frem til det 17. verdensmål, det er, det meste af det skete i Kina. Og det skete i en økonomisk model, som også kineserne i dag erkender, er totalt ikke bæredygtig. En økonomisk udvikling, hvor man har prøvet på 37 år at sammenpresse den udvikling, vi andre har løbet igennem på 300 år. Og det har løftet vældig mange mennesker ud af den ekstreme fattigdom, måske 500-700 millioner, alt efter hvordan man definerer det, i den udvikling, der har været i Kina. De har 30 dobbelt deres bruttonationalprodukt. 30 gange op på 37 år. Det lyder godt nok. Men hvis man færdes i Beijing i dag, så har man rigtig mange af dagene indtryk af, at man er ved at blive kvalt. Så den her udvikling er ved at æde sig selv op. Og derfor er verdensmålene udtryk for
en almen erkendelse om, at hvis vi vil tage det næste store spring, som grundlæggende er, mål 1, afskaf urfattigdom, fjern den tilstand, der overhovedet eksisterer så fattige mennesker i den her verden. Hvis man vil sætte det som håbet og målet for de næste 15 år, så kan vi starte med, på baggrund af de erfaringer, vi nu har, med at konstatere, at det kan vi ikke nå af den samme sti, af den samme vej, som vi har fulgt de foregående 15 år. Vi kan ikke nå det af den samme sti, som vi grundlæggende har fulgt i den her del af verden i 70 år. Og det var gået meget godt, der er især i vores del af verden, men der er flere mennesker end nogensinde tidligere i menneskets historie, der lever bedre, der lever længere, der lever sundere, som er bedre uddannet. Okay, det er en god del af historien. Den anden del af historien er, at de udfordringer, vi står overfor, betyder, at vi meget vel kan være den sidste generation, der har leveret en bedre verden til vores efterkommere, end vi selv havde. Fordi det er nogle helt andre udfordringer og en helt anden ustabilitet, den her verden står overfor. Både med hensyn til den monumentale ulighed i fordelingen af verdensgoder. Udtrykt ved mål 5 om den meget store ulighed mellem kønnene i en stor del af verden, og i punkt 10 med den generelt voksende ulighed, vi har set, som for eksempel har givet sig udtryk ved, både i penge, i formue, i indsigt, i magt, at i USA har den rigeste procent hamstret al fremgang i realindkomst siden 1980. Vi er i en meget ustabil situation. Og så er der det med, at kloden jo altså trods alt er begrænset. Nu har vi jo set billeder af den ude fra verdensrummet, vi ved, at den er og endelig i størrelse. Og det, som i virkeligheden også er overskriften for de 17 verdensmål, det er, har I tænkt over, at siden FN åbnede, det var jo godt samtidig, at jeg blev født, for 71 år siden, der er vi blevet 3 gange så mange mennesker i den her verden. Og hver enkelt af os utroligt, uanstændigt ulige fordelt, æder faktisk mere af klodens ressourcer, end hver enkelt af os gjorde i 1945-46. Det er kun cirka en af de nu 7 milliarder mennesker i verden, der lever sådan lige så overdådigt, som vi gør i forbruget af brændstoffer for materialer, materiel levestandard i det hele taget. Og i virkeligheden, så kan man sige, at budskabet bag de 17 verdensmål er også, at når et par milliarder ekstra med Kina i spidsen rækker ud efter den samme levevis, så ved vi i virkeligheden meget stor sikkerhed 2 ting. De kan ikke få det, og vi kan ikke beholde det. Vi er nødt til at se en meget mere revolutionerende forandring i måden, vi producerer og forbruger på, hvis den her klode skal være bare nogenlunde harmonisk for de næste generationer. Og hvis den skal være i stand til, hvad vi formentlig ikke kan undgå i løbet af en 30-40 år, og rumme ikke 7, men 10 milliarder mennesker, før folketallet begynder at stabilisere sig. Der er nogle meget, meget store udfordringer i det her, og der er, kommer jo også til udtryk i valgresultaterne rundt omkring, kan man roligt sige, en oprør og en utryghed blandt folk med nogle gange meget ubeskæmt krav om, at det hele skal gøres på en anden måde, og utålmodighed med dem, der har prøvet at styre udviklingen hidtil, alt det, de ikke har fået styr på. Så verdensmålene siger i virkeligheden, hvis I vil fortsætte af det, som I satte jer for, med 1000-målene, afskaffe den ekstreme fattigdom,
undgå, at der er mennesker, der sulter. Sørg for, at alle jordens mennesker mål 3 får en ordentlig sundhedspleje og en folkeskoleuddannelse og mulighed for at uddanne sig videre. Hvis vi vil det, så bliver vi nødt til at integrere vores indsats for det langt stærkere og fuldstændig tæt med kampen mod ulighed mellem kønnene, mellem mennesker i det hele taget, mellem lande og kampen imod miljøkatastrofer og klimaforandringer. Fordi presset på ressourcerne er åbenbart. Jeg nævnte det kinesiske eksempel. Men man kan jo tage alle målene her med knapheden på rent vand, fraværet af sanitet hos mange mennesker, energiforsyningen, hvor vi i virkeligheden ved, at hvis vi skal kunne stabilisere klimaudviklingen, så skal vi ikke længere diskutere, om der må være mere olie, gas og kul i undergrunden. Så skal vi gøre os klart, at inden 2050, så skal vi holde op med at tage noget op af det, der er. Så skal vi have erstattet vores energiforsyning med vedvarende energi, måske atomkraft i et vist omfang, men i hvert fald noget, der ikke udstøder den CO2, som er den mest udbredte, ikke sådan set per kubikmeter, den farligste klimagas, men den største del af den globale, er årsagen til den globale opvarmning, som vi ser. Og så har vi selvfølgelig koblingen til, hvordan kan vi, hvad er det for en økonomisk vækst, vi kan tillade os med de udfordringer, vi står med her, hvor nøgleordet måske i virkeligheden er, der er absolut stærke grænser for vækst af den type, vi har oplevet indtil nu. Men der er sådan set ikke nogen grænser for vækst i kvalitet i vores liv, hvis vi lærer os at fremskaffe den energi, vi skal bruge på den anden måde. Hvad der jo i øvrigt er en enorm teknologisk udvikling i og en enorm prisfald på. En solcelle koster i dag kun 20 kroner, hvis den for 5 år siden kostede 100 kroner. Vindenergien er blevet mere end halveret i pris i samme periode. Der sker en vældig, vældig udvikling. Det her, det er ikke et fantasifoster, det er ikke noget, hvad man siger, men det må vi give op over for, det kan vi ikke klare. Jo, det kan vi gøre. Men der skal nok, det skal jeg vende tilbage til et øjeblik, skal nok gøres en hel del, også politiske beslutninger, for at være sikker på, at vi gør det hurtigt nok. Fordi så kan man sige, der er nævnt, her forskning og udviklingen og infrastrukturen og byerne og forbrugernes eget ansvar for at bidrage til en større bæredygtighed. Der er nævnt de store miljøproblemer, vi har i havene, bare for at tænke på det, altså den enorme plastikforurening, som oceanerne efterhånden har, som synker ned i små bitte partikler i de der dyr, vi spiser, der er nede i havene, og dermed er en helbredstrussel også. Og der er selvfølgelig miljømangfoldigheden på land, der er truet. Og der er så truslen fra de dårlige, korrupte institutioner, der er mange steder i verden. Den manglende evne til at indsamle skat, til at finansiere de store forandringer, vi skal have, fordi de rige i alt for høj grad, både i rige og fattige lande, smutter udenom skatsystemet og ikke bidrager der, hvor de tjener pengene. Især de store selskaber og de rigeste mennesker. Altså for svage institutioner og for meget ufred i verden, det er jo den anden del af det, vi står allerede nu med en verden, hvor antallet af konflikter, vi ikke har under kontrol, antallet af humanitære katastrofer og flygtningestrømme er større end nogensinde før sin anden verdenskrig. Der er en masse betingelser i det her. Så vil sige, jamen, er nogle af de her mål, der er vigtigere end andre, hvis vi skal have en chance for at nå det alt sammen. Det er indlysende, når man tænker lidt på tværs, at de her mål er jo i virkeligheden, der er ikke nøjagtigt 17 mål, man skal forfølge i den her verden, men de sammenfatter rigtig godt altings indbyrdes afhængighed. Og det er også klart, når man tænker over, at man tager for eksempel det med rent vand og ser på kausaliteten til at stoppe sult, eller livet på havene eller bæredygtigt til lokalsamfund, whatever, så er der sammenhæng i de her ting. Og fremskridt på et af de her mål vil som regel trække fremskridt på en lang række andre af målene med sig. Men egentlig er det forkert at anskue sådan, at der er noget, der er vigtigere end andet.
Det man derimod kan sige, det er, at der er nok et mål, mål 13, som haster meget mere end de andre. Hvis vi overhovedet skal have luft til opmærksomhed, til ressourcer, til politisk handlekraft, til at gøre alt andet. Hvorfor det? Jo, videnskaben siger jo, vi er inde i en accelererende global opvarmning. Det er også noget, vi synes, jeg opfatter ind imellem. Der er ikke så meget sne om vinteren og sådan noget. Men det er vitterligt, at vi er med ret stor fart i færd med at opvarme kloden. Er det godt? Der er nogle steder, det er meget godt. Man kan køre flere grøntsager på Grønland. Men grundlæggende er det livsfarligt for klodens stabilitet. Fordi hvis den udvikling, der har pågået de seneste årtier, accelererer, som videnskaben siger, den gør, hvis ikke vi sætter ind nu, så betyder det, at i løbet af de næste 20-30 år, vores børn og børnebørns vigtigste år, der vil det ikke være 65 millioner mennesker, der er fordrevet fra deres hjem på grund af konflikter eller klimaforandring, som det er nu. Der vil være måske 10 gange så mange, fordi vandstanden i haven er steget. De gletsjere, der ligger leverer ferskvand til 1 milliard mennesker inde i Centralasien, er smeltet væk. Ørkenerne har spredt sig. Og det vil sige, at hundredvis af millioner mennesker vil gå rundt og skubbe til andre 100 millioner mennesker, fordi de ikke kan blive boende der, hvor de bor. Man behøver ikke være meget fantasifuld for at forestille sig, hvad det vil udløse af konflikter, krige, ressourcer forbrugt på at håndtere det her problem. Man vil også prøve nogle steder at bygge volde mod stigende vandstand osv., og det vil jo koste hvide ud af øjnene alle sammen. Så risikoen er, at hvis vi ikke går i gang med klimaindsatsen for alvor nu, så kan det meget vel opsluge alle de ressourcer, vi havde tænkt os at bruge på resten. Derfor er det så vigtigt, og derfor er det så positivt, at man lige i kølvandet på vedtagelsen af verdensmålene i september 2015 fik en forpligtende aftale om klimaet i Paris i december, som har en anden karakter end verdensmålene. Det er en traktat, landene har hver for sig budt ind på, hvad de kan bidrage med. Og man ved også godt, at det, de har accepteret, at de skal gøre nu, er ikke engang nok. Men omvendt bygger man på, at forståelsen i de næste 5-10 år vokser så meget, og at de teknologiske redskaber, vi har, udvikler sig så meget, så vi faktisk har en chance for, hvis vi følger den her plan, at inddæmme den globale opvarmning. Så vi kan få luft til alt det andet, der også skal gøres, og som vi ikke skal vente 5-10 år med at gøre, men hvis fulde gennemførelse i høj grad vil kræve, at vi har styr på klimaudviklingen. Det her er ikke en recept på, hvad regeringer bare skal gøre. Derfor er punkt 17 så vigtig. Den handler om partnerskaber. Hvad mener vi med partnerskaber? Vi mener, at grundlæggende så kræver en bæredygtig fremtid jo gigantiske nye investeringer i en anden måde at levere energi, producere i det hele taget på. Vi skal helt ændre vores forbrugs- og investeringsmønster. Der skal investeres mere i en infrastruktur med vedvarende energi, med andre trafiksystemer, med en anden byplanlægning, med bedre affaldshåndtering, investeres i cirkulær økonomi i bredeste forstand. Det vil kræve tusindvis af milliarder dollars på verdensplan at få den udvikling på sporet. Og det er ikke staterne, der skal lægge den største del af penge. Staterne skal også belægge nogle penge. Meget af det er delvis statsfinansieret infrastruktur. Derfor er det så vigtigt, at staterne samarbejder om at gå op i både alle de der skattesvindel og skattesnyd og herlunder og så der, for at de har nogle penge både til sig selv og til de fattigste af lande, som ikke vil kunne løse den her opgave uden hjælp udefra. Men det er i høj grad byerne. Jeg havde et meget spændende møde så sent som
i går med repræsentanter for de store byer, og de små bysamfund var der jo også, men forståelsen af, at det er jo de lokale regeringer i mange af de her megabyer, som vil være verdens fremtid, hvor flertallet af verdensbefolkningen vil bo, som skal sørge for den største del af den offentlige indsats på det her. Men at også investeringerne i høj grad vil være et joint venture, fælles anlæggende mellem private og offentlige investorer, og at den samlede forandring af vores måde at producere på, jo i høj grad vil kræve endnu flere ressourcer og en endnu større omstilling, der gennemføres ude i de private virksomheder. Er det realistisk? Det er kun realistisk, hvis vi opretholder det vedvarende folkelige pres, som i høj grad bragte os de 17 bæredygtighedsmål, de 17 verdensmål, fra civilsamfundet ude i verden. Det er kun realistisk, hvis regeringerne lever op til deres del af ansvaret, nemlig at sørge for, at det bliver meget mere indlysende for den private forretningsmand, for den investorer som pensionskasser, kapitalfond osv., og for den private forbruger, at det at opføre sig bæredygtigt også er en god forretning. Det kan betale sig for mig. Og der er heldigvis et meget, meget stort del af det globale erhvervsliv, som har set det her, og har set en masse muligheder i det, og som sådan set næsten står op på stolen, når man har møder, hvad vi havde i Addis Ababa i New York, da vi vedtog det her, eller i Paris, med klimaaftalen, og siger, giv os nu de rammevilkår, der gør, at det er indlysende, også for vores aktionærer, at det er den bedste forretning at investere bæredygtigt. Og det kræver jo stater, der laver reguleringer, forbud, det må du ikke, påbud, det skal du gøre. Stater, der har skatteregler, som belaster den adfærd hos virksomheder og forbrugere, der modarbejder bæredygtighed, belaster den mere og letter skat på det, som vi gerne vil have til at ske. Hvad betyder det? Det betyder for eksempel, at det er jo indlysende, at man så hurtigt som muligt skal gøre fossil brændstof for dyre. Det er ikke som Trump gør. Men for at fremskynde overgangen til en videre energi. Det er også åbenbart, at vi må være meget, meget kreative med hensyn til, hvordan kan vi insistere på, at de produkter, vi får, hvad enten det er et TV-apparat, eller en rørmaskine, eller det er en computer, at de er holdbare. Og at de kan repareres. At det enorme ressourceforbrug, der er i at smide den slags væk efter en. Nogle gange bliver det meget fra producentens side meget kalkuleret kort levetid, at det ikke længere bliver en attraktiv måde at producere på. Og der er tusind ting i det her, men der er også rigtig mange, der tænker over, hvordan kan det hele så organiseres. Verdensbanken er gået ind i de regionale udviklingsbanker. Mange forsikringsselskaber er begyndt at tænke over, at det er jo faktisk rigtigt det her med bæredygtighed. De bliver nødt til at tage en højere præmie for dem, der ikke investerer bæredygtigt. Det vil jo også være noget, der bidrager til at gøre en rigtig adfærd fornuftigt. Og så kan man sige sådan et lille eksempel på, hvordan vedrører det her også forbrugere også. Det var også vores spisevaner. Altså, man skal være meget, meget forsigtig, hvordan man formulerer sig som politiker på det her. Jeg er ikke tilhænger af en afvisning af bøffer, som Alternativet har foreslået. Men man bliver nødt til at tænke over, at et stykke oksekød kræver 6 gange så meget vand og 6 gange så meget CO2-udslip som et stykke kylling. Og i øvrigt er der ikke plads til på jordkloden at have en så stor oksekødsproduktion, som de ville kræve, hvis vi alle sammen skulle æde, som danskerne gør. Hvis kineserne skal have lige så meget kød som danskerne, så svarer det til hele den nuværende oksekødsproduktion i verden. Og det betyder jo, at selvom vi ikke lægger en afgift på oksekød, så vil prisen faktisk stige.
på det der. Så vi kan godt begynde at tænke over vores spisevaner. Vi kan også godt begynde at tænke over vores vaner med at smide mad ud. De siger, at vi sådan set kan brødføde os de 10 milliarder, vi er om 30-40 år, hvis vi helt kunne undgå madspild. Vi smider 30% af vores fødevareproduktion væk, enten før den kommer i munden, eller efter den skulle have været i munden. Det er voldsomt. Og det forbruger selvfølgelig en hel masse CO2. Der er heldigvis en masse tankeudvikling om også. Men jeg håber, jeg med de her bemærkninger, jeg går ud fra, at vi skal have lidt tid til at pingponge også, og vi skal være færdige med kvarter. Men jeg håber med det her ligesom at have forklaret, at det her er ikke bare en lille sød fortælling om den gode verden, vi kan få. Det er også en meget alvorlig advarsel om, hvor galt det kan gå. Hvis ikke vi følger det her, hvor meget mere konfliktfyldt verden kan blive. Jeg skal huske at lave et lille, hvordan kører vi den anden vej? Lille reklameindslag. Alt det, jeg ikke kunne lov at sige om vores indsats i event, det står i den her bog. Den findes forhåbentlig ude i bibliotekerne. Ellers kan jeg anbefale, at I anskaffer den. Jeg vil også være i stand til at sælge i hvert fald 4 eksemplarer, jeg har taget med til under bogladepris heroppe bagefter. Men det vigtigste er, at der findes en omfattende litteratur. Det er ikke det eneste, vi har på sagen. Professor Sten Hildebrand har lavet meget, meget større bog, som forhåbentlig også findes ude i bibliotekerne, om, hvor vi detaljeret går ned i de her 17 verdensmål, og alle de 169 underpunkter, der i virkeligheden står i dem om, hvad det er for en handleplan, vi er nødt til at udvikle, hvis vi skal opnå det her. Og det allersidste, jeg skal sige, det er den kritik, jeg har mod regeringens handleplan, det er, at den læner sig alt for meget på det synspunkt, at Danmark er jo i forvejen i spidsen, så hvad skal vi gøre mere? Hvorfor skal vi gøre mere? Vi gør jo alt det gode. Det er både rigtigt og forkert. Vi opfylder ikke selv alle de der 17 verdensmål. Men der er også den pointe i det, at hvis man kigger på dansk historie, dansk erhvervshistorie, dansk beskæftigelseshistorie, så er de blevet store på at gå forrest med de krav, vi stillede på vores borgers vegne, først til ordentlig sundhed og medicin osv., og så til en vedvarende energiforsyning. Hele den danske erhvervsudvikling fra Novo til Vestas, hvis man siger det lidt for enkelt, har jo været borget af politisk høje krav til gavn for danskerne, som også skabte en ekstra støtte til de virksomheder, som så kunne blive verdensledende og skabe danske arbejdspladser, både i Danmark og andre steder i verden, i et helt uforholdsmæssigt forhold til vores landsstørrelse. Og der skal vi selvfølgelig blive ved med. Vi skal ikke bare af moralske og politiske og grunde, fordi vi synes, det er rigtigt, leve endnu bedre op til de her mål. Vi skal også gøre det, fordi det vil simpelthen være afsæt for den del af vores erhvervsliv, hvor de fremtidige job er. Yes, det var det. Tak, Mogens Lykketoft. Du er inviteret. Jo, til spørgsmål, kommentar, er der nogen, der har... Det har formanden for Biblioteksforeningen. Ja, tak for et meget passioneret indlæg om måske den største udfordring. I hvert fald den udfordring, som vi står lige overfor, klimaudfordringen. Men er det ikke sådan, at vores samfund er bygget op på uddannelse? At vi har adgang til viden og information, er det ikke sådan, at forudsætningen for, at vi overhovedet har et sammenhængende og stærkt samfund, at vi har folkeskoler, vi har folkebiblioteker, vi har alt muligt andet. Det kunne jeg godt tænke mig, at du lige sagde lidt mere om, fordi jeg tror ikke, vi løser klimaproblematikken alene. Ja, vi kan komme rigtig mange skridt. Som du sagde, kan vi gøre det fra top, men hvis vi nu alle sammen har oplysning, og hvis vi nu alle sammen har adgang til den information,
det er vi rigtig meget optaget også i bibliotekerne, ja. at give adgang til. Og det er der faktisk en del hindringer for. Også en digital adgang, som ikke er helt lige. Jamen, jeg tror, vi var meget, meget opmærksomme på i FN, da vi vedtog det her og talte om opfølgningen af det. At ja, der skal alle de der investeringer til, der skal alle de der samarbejder til på makroplan, fra stater til byer til erhvervsliv og så videre. Men det kommer ikke til at ske uden et meget, meget stærkt folkeligt engagement og forståelse af det. Fordi politikere føler jo nogle gange desværre, at de skal vælge mellem næste valg og næste generation. Og derfor er der brug for, at vi, ja, jeg er også menig vælger næste gang, at vi gør det klart for de politikere, som vi vil stemme på, at der er ikke nogen modstrid. De bliver ikke genvalgt, hvis de ikke tænker på næste generation. Det er meget vigtigt, og at det haster med at give det her en tilstrækkelig høj prioritet på den politiske dagsorden. Og forudsætningen er selvfølgelig oplysning, uddannelse, og det er hele vejen igennem. Det står desværre heller ikke rigtig noget om i regerings handlingsplan her, men det er folkeskolen. Det er alle de videre uddannelser. Vi har en uddannelse, eller to af det, på en fælles skole, arkitekt og designuddannelse, som har besluttet sig for, at der ikke bliver sat et eneste projekt i søgning på de uddannelser i fremtiden, uden at de refererer til de 17 gange. Det synes jeg er stærkt. Det kunne universiteterne også lave noget af. Men vi har brug for det folkeskole. Vi har brug for, som du siger, den almindelige folkeoplysning, at adgangen til information, og ikke bare et par bøger, som vi når at nævne her, men i høj grad er til at hente på net, på en let forståelig måde. Alt det der er i virkeligheden måske det første, vi skal få fokus på, for at være sikre på, at presset på vores politikere for at handle er stærkt nok. Jeg vil godt spørge om en ting. Jeg synes, jeg mangler et mål, som griber ind på alt det andet. Det er, at man fokuserer på befolkningsudviklingen. Altså ser på den stigning, som du selv nævnte i dit foredrag her. Ja. Fordi den suger jo ressourcer. Og hvis vi tager en af de store områder, som er Afrika, og så samtidig også kigger lidt på fødselskontrol og muligheden for aborter, fri abort med videre, så er der jo altså kun 10% af landene i Afrika, som har fri abort. Og selv hvis det forbryder sig, jamen, så føder de jo altså børn. Og det skal de, ellers kommer de 10 år i fængsel med videre. Altså hele den der problematik, jo flere vi er, jo mere presser vi, jo mere forurener vi, jo mere kræver det uddannelse med videre. Hvor ligger det? Hvor ligger der et mål på det område? Det ligger der bestemt, ikke mindst i under sundhedsmålsætningen deroppe. Men det kedelige kendsgerning er jo, det er for så vidt et mirakel, at det her har kunnet blive skrevet og godkendt af alle regeringer. Men når vi går ned i det med befolkningspolitik, så er vi op imod nogle frygtelige store modstandere af enhver form for familieplanlægning, prævention, abort osv. Vi har jo set det seneste med, at en af Trumps kedelige gerninger fra starten er at skære alt støtte til FN's befolkningsprogrammer væk. Hvor resten af verden, heldigvis også med dansk regeringsbistand, har sagt, at må vi jo kompensere for det, fordi det her er vigtigt. Det er meget vigtigt i den samlede linje. Men udover information, oplysning, en del af sundhedstjenesten osv., så må man jo erkende, at der er grænser for, hvor dramatisk en befolkningsbegrænsningspolitik nogle regeringer vil gennemføre. Et mest radikale eksempel, vi har set, var i Kina. Hvor Deng Xiaoping i 1979 sagde, at nu måtte de kun få et barn i byerne og to på landet, hvis den første var en pige. Det var den grundlæggende kinesiske, og så ret hårde straffe økonomisk, hvis man fik flere børn.
Og det mente han var en god politik, før han sagde, at det sparede verden for 400 millioner kinesere, og derfor blev det nemmere at få mad og udvikling til resten. Og det var for så vidt rigtigt, men det er meget, meget svært at se nogen regering i noget land i den hele hvide verden, som det går så vidt, som kineserne gjorde. De har jo også sat den under afvikling. Så det er først og fremmest oplysning. Det har vi med her i. Men vi ved også, at det er alt fra Trump og de amerikanske evangelister til den katolske kirke og til islam er en voldsom barriere, vi skal overvinde, hvis vi skal gøre det her effektivt. Og vi ved også, det er jo godt ikke et argument for udviklingsbistand, at den historiske sammenhæng i alle samfund er, at antallet af børn falder med stigende velstand og større mobilisering kvinderne på arbejdsmarkedet. Så det er et langt svar, men det er et realistisk svar, at du kan i FN-sammenhæng komme ind med mere af det der. Men selvfølgelig har du ret. Det er en meget, meget stor del af problemet, at især fattige mennesker får så mange børn, så det bliver svært for fattige lande at sørge for, at alle de børn får en ordentlig tilværelse. Jeg har ikke set flere markere. Jeg vil understrege, når vi i den her sammenhæng taler om opnåelse af FN's verdensmål, så sætter vi jo også en forudsætning ind, at folk har mulighed for at deltage. Vores tema er dannelse, deltagelse og demokratisering i verdensmål. Når vi står der adgang til information og at nedbryde de digitale skel i verden er en forudsætning, altså i forhold til innovation og infrastruktur. Hvis vi kobler det til et andet sted, hun også nævner informationen, så er det i verdensmål nummer 4, det om læring. Altså det, at vi lærer at kunne bruge den information, vi får ind. Og det er en alt sammen grundlæggende forudsætning for, at vi er med, som det vi i Danmark kalder folkestyre, at folket har en mulighed for at deltage og påvirke jer politikere til også at gennemføre noget, der ligger ud over det næste valg, men også rammer den næste generation. Og det er jo der, at vi har kæmpet. Jeg synes, du har sat det rigtig godt i relief, Mort. Tak, fordi at du ved os. Tak.